Hej. I den her video, der skal vi kigge på, hvordan vi lægger sammen og trækker fra, når to brøkker ikke har fællesnævner fra start af. Hvis vi kigger på et eksempel, hvor vi vil lægge en tredjedel sammen med en fjerdedel, så har vi brug for at kunne lægge sammen, så har vi brug for, at de har det samme tal i nævneren, altså forneden. Og det har de jo ikke i det her tilfælde. Det trick, man kan bruge, er, at man kan tage den bagerste nævner, kan vi forlænge den forreste brøk med. Så i det her tilfælde, der kunne vi altså sige, en tredjedel, det forlænger vi med 4. Den bagerste brøk, den vil vi så i stedet for forlænge med den forreste nævner. Så her vil vi altså have en fjerdedel, som vi forlænger med 3. Så hvis jeg gør det, så får jeg altså 4. 1 gange 4 giver 4. 3 gange 4 giver 12. 1 gange 3 giver 3. Og 4 gange 3 giver 12. Og nu er jeg altså fremme ved et stykke, som vi har regnet før og kigget på i et tidligere eksempel. Når brøkkerne har den samme nævner, så skal jeg lade nævneren stå og lægge tællerne sammen. Så det vil altså sige, at her har jeg 4 plus 3 over 12. Og det giver altså 7/12. Så det er et eksempel på, når de ikke har fællesnævner fra start. Så sørger vi for, at de får det, og så plusser vi bare tællerne sammen. Hvis jeg vil, lad os sige, at jeg har 3/5, som jeg skal trække en halv fra. Hvis vi bruger det første eksempel, så forlænger jeg nu den forreste brøk med den bagerste brøks nævner. Så det vil altså sige, at jeg forlænger den forreste brøk med 2. Og nu skal jeg... det går ikke så godt lige nu. Så nu skal jeg forlænge den bagerste brøk med den forreste brøks nævner. Så... Og nu regner jeg bare ud. 3 gange 2 giver 6. 5 gange 2 giver 10. 1 gange 5 giver 5. 2 gange 5 giver 10. Nu skal jeg altså bare trække tæller fra tæller. Tæller fra tæller. Og så skal jeg lade nævneren stå. Så 3/5 minus en halv. Det giver altså en tiendedel. Igen her, så kan vi også være heldige, at vi nogle gange kan nøjes med at forlænge den ene brøk. Det kunne være, at jeg skulle trække... lad mig lige tænke. Lad os sige, at jeg skal trække en fjerdedel. At jeg skal trække en fjerdedel fra 3/8. I det her tilfælde, der kan jeg se, at jeg skal gange med 2. 4 skal ganges med 2 for at ramme 8. Jamen, så skal jeg forlænge den bagerste brøk her. Den skal jeg forlænge med 2. Så jeg ganger med 2 for oven og for neden. Det vil altså sige, at de 3/8, de bliver ved med at være det samme. Minus 1 gange 2 giver 2. 4 gange 2 giver 8. Nu er jeg fremme ved, at jeg bare trækker tæller fra tæller. 3 minus 2, det giver 1. Og det er stadigvæk 1/8. Så 3/8 minus 1/4, det giver 1/8.